de drikker jo meget. Men altså, så længe de kan styre det og kan opføre sig ordentligt, så har jeg ingen problem med det. Nej. Jeg synes, nogen overdriver selvfølgelig mere end andre, men jeg synes, at de fleste unge har et godt forhold til det. Ja, de kan godt styre det. Det synes jeg. Ja. I hvert fald min aldersgruppe, det synes jeg. Ja, hvor gammel er det? Jeg er 22. 22. Jeg tænker, at de måske nok har et lidt løst forhold til alkohol. Altså det er vildt tidligt, de begynder sådan 14, og 12. Jeg er jo 12. 12 er når du allerede begynder, det synes I hvert jeg. fald 12. Jeg synes i hvert fald, det er for tidligt, men altså, det er jo dem, det går ud over, så det er lidt deres eget liv, de styrer. Jeg tror måske, at de begynder at drikke for tidligt. Ja. Jeg tror da, når jeg var 17 eller 18 år, første gang jeg var beruset sådan rigtigt. Ja. Og jeg tror måske nok, de er lige et par år yngre. Jamen, hvis de unge mennesker vil drikke, så tror jeg bare, at de får nogen, der er ældre til at købe det til dem. Ja. Så jeg tror ikke, lovgivningen den er Men alligevel, det er helt så god, men det signalet er jo rigtigt, at de skal vente med at drikke det stærkere, til de bliver ældre. Ja. Der kommer noget begrænsning på. Ja, så det, du synes, det er en fin aldersgrænse der? Det synes jeg. Det er måske lige en anelse for tidligt. Ja. Ja. Tror du, de drikker for meget? Eller? Jamen det er der mange undersøgelser, der siger, at de gør jo. Der er mange undersøgelser, der siger, at de drikker som en hul i jorden. Og de drikker nok mest i hele Europa. De skal nok få fat på det alligevel. Ja. Et eller andet sted. Men jeg synes, det er fint, at man skal være 16. Eller det er sådan for at købe det der. Nej, men godt 16, så kunne du gå noget. Det synes jeg også, det er fint, og så er det stærkere. Nu var der her for noget tid siden den episode der i Prag med danske unge, der drak ret meget og ødelagde ting. Har du hørt om det? Det har jeg hørt om. Ja. Det synes jeg ikke også så godt. Det er jeg ikke så stolt af. Nej. Hvad tænker du, man sådan kan gøre ved det? Sådan. Jamen, der er jo ikke andet end, at forældrene skal påvirke deres børn og have en god dialog med dem. Ja. Jamen det synes jeg, det er sådan, det er et dårligt ry at have på sig, når man kommer ud i verden. Ja. Og man vil sådan stemme med alle drikker, men det gør jeg alligevel ikke. Nej. Så det synes jeg, det er ærgerligt. Du siger, du har en pige. Når hun sådan bliver teenager, sådan, hvad tænker du, har du sådan en holdning til, hvordan du vil opdrage hende til? Ja, jeg vil da holde lidt igen, så længe jeg kan. Men jeg vil heller ikke have fingre og vaske. Så tror jeg bare, det bliver værre, hvis man er for strid, og man låser. Det tror jeg, så kan jeg bare på noget andet. Ja.